30 år tilbage i tiden, en bestemt aften, en bestemt trappeopgang til en bestemt kvistlejlighed, hvis hulebeboerske var min musiklærerinde. Jeg var på vej dertil, da klavertonerne deroppefra nåede mine ører med strofer, jeg straks genkendte. Lydløst nåede jeg trappen til ende og stod med tilbageholdt åndepust foran den lukkede dør. Med brede, dæmpede mol-akkorder satte adagioen i Schuberts vandrefantasi ind, formede det enkle, sørgmodige vandretema. Hvad der navnlig fængslede, var dets tolkning af en dybtliggende fornemmelse i sindet, som aldrig kan strejfes med ord. Det på en gang salige og usalige, på en gang uforklarligt skæbnebetonede og farverigt skønne i at være et menneske. Den evige vandring, blodets, klodernes, flodernes vandring, og menneskets higende fart fra vugge til grav. Eigil voksede op på samfundets solside. Her er Eigil til højre med legekammeraterne fra Amalienborg, prinserne Frederik og Knud. Moren døde tidligt, og farmoren trådte i stedet. På sommerresidensen Krogerup mødte den lille Eigil tidens store polarrejsende, Sverdrup og Cook. Og her udvikledes den fascination for kunst, litteratur og ekspeditionsliv, som siden skulle føre ham sammen med folk som Karen Blixen, Peter Freuchen og Ejner Mikkelsen. Vi ville lige fortælle om, at hver lørdag aften, så var vi i teatret. Og det foregik med glaskaret, med de to sorte heste, kuskene med bjørneskinskapper og høje hatte med kokarder i. Og som regel i Det Kongelige Teater, ellers i Casino til London i lygteskær, hvor Renbergs far spillede hovedrollen, eller Jorden rundt i 80'ens dage, og Den glade enke. Jorden rundt i 80'ens dage, der kunne jeg jo ikke holde mig, for der lå nogle indianer bag stenen, og jeg råbte, de ligger bag stenen, de ligger bag stenen. Nå. Eigil Knuds første tur til Grønland var som arkæologisk assistent. Udgravningerne galt ruiner og mumier efter nordboerne på det gamle bispesæde Uirasuit i Godthåbsfjordens bund. På den anden side af fjorden faldt Eigil over en gammel eskimoisk fedtstensmine. I hulens væg sidder mærkerne efter de kar og spæklamper, som eskimoerne har skåret fri af klippen. Her savede Eigil en stor fedtstensblok ud og markerede det med sit navnetræk. Den blok skulle siden blive til portrætbysten af eskimo-kvinden Ekimai Lærk, men først 2 år senere i Angmarsalik. At jeg kom til Østgrønland skyldtes en punktering af min motorcykel. Jeg skulle til Roskilde. Mens den der reparerede, så gik jeg over på noget, der hed Café Buris. Og der sad en gråhåret, eller hvidhåret mand med øjenbryn, der stod flere tommer ud over øjnene, og det var den berømte grønlandsforsker Ejner Mikkelsen. Og jeg gik hen og bukkede og sagde goddag. Og så sagde han, de har jo været på Vestgrønland, ikke? Jo, det har jeg. Kunne de tænke mig at komme til Østgrønland? Men der er ikke noget, jeg hellere ville. Et af de første indtryk, det var en ung pige, der stod med et barn, fuldstændig Madonna, midt på isen i kolossalt stærke farver. Da vi så nåede ind i det åbne vand, så kom kronebådene. Møllerne fulde af mennesker. Så stod man jo op højt på dækket og kiggede ned i hundredvis af ansigter fra disse kronebåde. Jeg tror, der var 35 kronebåde. Hver for sig fulde af et helt slægtled fra bedsteforældre til forældre og børnebørn og så videre. Alle med disse ovale ansigter stjerne op imod en. Og så kan jakkerne, der sværmede rundt om det hele. Et syn, som ikke mere eksisterer. Det gjorde et enormt indtryk
på mig, og jeg tænkte, nu har du endelig det motiv, som du har savnet. Den opgave, du har savnet som billedhugger, og jeg vil vende tilbage, besluttede jeg mig til hertil. Vi har oplevet noget, som ikke mange har oplevet. Det er at bo alene sammen med ambassadikere, der levede fuldstændig, som de altid havde gjort. I skintelte, og inde i skinteltet kunne man se den ældste af dem, Pauline, sidde temmelig splitternøgen på briksen, og det var en stor oplevelse for mig. Overalt i distriktet på øer og næs findes små bopladser, der for ganske få år siden jævnligt var beboede, men som nu henlægger som ruiner, fordi befolkningen har fået indpodet europæiske sammenklumpningstendenser. Men endnu er der altså dog fangere, som har fornuft og mod nok til at trodse udviklingen, til at forsage civilisationens lokkelser og leve på den for landet naturlige måde. Jeg fik en dejlig stor gæstebriks anvist under vinduet og kunne ligge med det ene øje på klem og se alt, hvad der foregik. Sove blev der ikke meget af, for alt var fuldt af lyde hele natten, barnegråd, barnepatten, snorken. I omgangen med disse folk mærkes en uhyre forskel fra kolonigrønlænderne, hvor blandt andet en vis kryben over for præsteskabet gør sig gældende. Storfangerne møder en med fuld tillid, man omgås ganske åbent som ligemænd. Så mødte vi de overvintrende fra en fransk ekspedition, som var blevet sejlet op med et skib, der hed Le Pourquoi Pas. Hele skibet var sådan en myte, og det hele mindede om Jules Verne nede i kabyssen. Der stod moskedonner rundt omkring, der var en havfrue i spiritus. Og så fortalte de mig, at de tænkte på at vende tilbage til Ammersadik året efter. Og så stod det jo straks ned i mig, der har du så en lejlighed til at komme med. De ville gå over indlandsisen dertil, og det gjorde det jo ikke mindre spændende. Så kunne jeg få 2 ting forenet, nemlig mit ønske om at passere indlandsisen rent sportsligt, og så at komme til Ammersadik og leve et år som billedhugger i Ammersadik. Det er jo så mærkeligt, at mine bedsteforældres hjem endnu står næsten uforandret. En ting, som er kommet til efter, at min bedstefar købte det i 1895, det er disse malerier over dørene, som fortæller om, hvad han har gjort af gode gerninger. Der ser man Dømfna-ekspeditionen, som min mor som lille pige døbte med sit eget navn, Dømfna. Der ser man Nansen på ski over Grønland i 1888. Min bedstefar støttede nemlig Nansen. Min bedstemor, hun sad og læste i avisen og sagde, han var så smuk ud, sagde August, det var hendes mand, ham må vi støtte. Og så sendte de altså pengene hjem. Om det var alt, det ved jeg ikke, men i hvert fald arvede vi hans ski og hans kompas, som jeg senere havde med, da jeg gik over indlandsisen i 36. Vi havde forskellige formål med at komme over indlandsisen. For franskmændene galt det om at komme så tidligt over, så de kunne få en sommer. For mig galt det om at gøre alvor af min billedhuggervirksomhed, som jeg havde besluttet året før, da jeg så blev betaget af at se disse konebåde fulde af mennesker og modeller. For at komme over den, skal man jo først op på den. Og vi skulle altså op fra vestkysten, og det galt om at finde vejen. Der må man tænke sig et landskab som Møns Klint, omsat til is. Vi havde i alt som hjælpeslæder 11 grønlænder med slæder og 97 hunde. Selv havde vi kun 3 slæder, Nansens slæder med brede skimeder og 32 hunde. Jeg var ganske ukendt med at køre hunde, så jeg blev meget nedslået, når jeg så en grønlænderslæde, der brækkede, hvor mederne flækkede hele vejen igennem. Og tænkte så, nu er det forbi. Men i løbet af 0,5 så klarede de den historie ved at tage deres gevær og skyde en række huller på hver side af revnen, og så sårede de det sammen, og så kunne vi køre videre 5 minutter efter. Forsiden af min bog, den ser sådan ud med os 4 der. Det man ser rundt omkring, det er nu bisole, og det var et fænomen, som man ofte ser på Grønland.
Besynderligt var det at køre ind i dette land, hvor intet har navn og aldrig kan få det. Fordi den ene dal er som den anden, den næste bakke som den forrige, og ingen faste holdepunkter findes at knytte stedfølelse til. I sandhed, vi befandt os på tærsklen til stedløsheden, evigheden og det store intet. Indlandsisen er som lamet af et stort uhyre, der sover en lurende søvn. Er noget på jorden panisk skrækindjagende, så er det denne døde og dog levende masse, der som en svings ruer over Grønlands indre. Hvorfor er det kun mennesker og ikke også hundene, der bliver berømte, når de går over indlandsisen, spurgte en lille opvagt pige, da vi senere kom til Angmarsalik. Og hun havde så evig ret. Det er dem, der i ordets eneste forstand trækker læsset, og den eneste opmuntring, de får undervejs, er skældsord og pryl. Det begyndte at glide med stederne, og vi blev opmuntret af det, men så skete der altså desværre noget uventet, at mine kammerater blev sneblinde. Det begyndte med Victor, som skulle tage observationerne, og det kunne han ikke. Han måtte gå med bind for øjnene, og lige sådan Chassin. Allerede der måtte jeg begynde at gå forrest, fordi jeg ikke var sneblind. Og en skulle gå forrest, og man skulle passe meget på, fordi jeg skulle stoppe hele tiden og se på kompasset. Og så skulle jeg passe på, at hunden ikke løb ind i benene på mig, så der var ikke meget tid til at se på kompasset. Men så blev til sidst også Paris sneblind, og jeg var temmelig ulykkelig ved at gå med 3 blinde mennesker videre over indlandsisen. For mig blev indlandsisen en af de ørkener, der før eller senere kommer i et hvert menneskes liv. En krise, der skal stås igennem. Samlivet med det store intet og faren for både åndelig og lægemlig at skulle opgå deri, var en begivenhed, der både måtte og skulle sætte skel. Bagude lå fortiden, forladt for bestandigt. Nu måtte den første ungdom med dens restløshed og vildfarelser være forbi, og forude vinkede fremtiden på en ny, ukendt kyst. Efter næsten 2 måneder og 700 kilometers rejse oplevede vi det højtidelige øjeblik, da det første fjeld dukkede op over horisonten. Så havnede vi nede i sten og grus og sand og tog det meste af tøjet af, og var vi lykkelige ved at have sand imellem tæerne. Og se blomster og så videre. Og så fulgte vi næste dag rundt omkring hele fjorden og nåede til Watkins-hytten, som var tom. Vi ventede der i 2-3 dage, men så pludselig hørte vi nogle skud. Og da vi gik ud, så kom der en konebåd. Og det var gamle venner af franskmændene, de omfavnede og kyssede hinanden. Og så det tog vist næsten en hel dag at ro fra Bæsfjorden og til Angmarsalik. Og jeg var fuld af frostsår i modsætning til de andre. Det var store sår alt sammen. Så pigerne i Angmarsalik sagde, at jeg havde aldrig set så grim en mand før. Der vågnede jeg om søndagen og forstod ikke, hvor de andre havde været henne om natten. Jeg vågnede ganske alene, og så satte jeg mig hen på klippepynten. Jeg så på de frodige dale fulde af blomster og på konebådene fra alle de tilrejsende. De sover under konebådene fra gammel tid. Umjeb Alani. Jeg fik min egen residens i et telt, som jeg lånte af præsten, og stod op i en lille dal med en bæk lige udenfor. Jeg kaldte det tabernaklet, fordi det havde et stort forrum, og så havde det en apsis bagved adskilt fra det øvrige. Forrummet skulle være mit atelier, og jeg skulle tjene de 3 muser, billedhuggerkunstens, malerkunstens og skrivekunstens. Jeg har jo kriblet i mine fingre, og det gør det stadigvæk efter at lave billedhuggeri. Og det tror jeg er mit egentlige métier. Men af fornuftsgrunde valgte jeg at blive arkitekt, og jeg begyndte altså som murer. Kaj Nielsen var mit store ideal. Et af hans hovedværker, det er Blågårds Plads. Kaj Nielsen er for mig den direkte fortsættelse af linjen fra Michelangelo gennem Rodin og til nutiden. Så har han lavet Mylius Eriksen-stenen ude på lange linje sammen med Kåre Klint. Der har han forstået at udnytte stenens form, sådan som man ser den sejhed i de 3 mænd, der puffer staden,
den udtrykker sig af selve stenens form. Formens strenge krav om klarhed og sandhed byder kunstneren at klæde menneskene af, til kernen kommer frem. Og det er ikke blot blevet sværere, men til lige lidet interessant at klæde det moderne samfunds flade borgere af. Skal man her lede efter primitivitetens altid overraskende nye, forfriskende kerne, finder man gerne en indskrumpen med hensmuldret nød i en hul skal. En verden helt for mig selv. Et emne, som man kunne fordybe sig i, det var det store ønske. Og nu havde jeg fundet en sådan verden i Ang Masalik. Nu stod jeg i den. For første gang i mit liv længtes jeg ikke bort fra, hvor jeg var, men glædede mig over nuet i fulde drag. En af de lykkeligste perioder i mit liv tog sin begyndelse. Jeg begyndte straks at modellere, og min første model, det var den smukkeste pige i Ang Masalik. Hun havde vidunderligt ansigt, med langt fra hinanden liggende øjne, der både var sky og betagende. Hun havde noget indiansk over sig, og noget rent, en renhed, som gjorde stærkt indtryk. Hun ville, hvis man klædte hende i europæisk tøj og puttede hende i selskab her i København, vække stor opsigt ved sin skønhed. Hun kom og sad for mig der i tabernaklet, og det varede ikke mange dage, før jeg havde hende færdig. Men der havde jeg endnu ikke gips til at støbe, så jeg måtte sende hende ind i en kasse, og lade hende stå der med en vådklud over. Men gipsen kom, og ligesom leret var kommet, så kom gipsen dumpende ned fra himlen med Le Pourquoi Pas, det franske skib. Vi hørte, at det lå i Reykjavik, og så sendte jeg telegram derover til kaptajn Charcot, om han ikke ville tage noget gips med. Figur nummer 2, det var en gammel kone, Eki Maalærk. Hun var tilsat til at komme til 3 om eftermiddagen, og hun kom allerede 6:30 om morgenen. Så hun havde god tid. Og snygede forkølet. Hun havde en opstoppertud, som man kunne sætte sådan et telefonstik ind i, med 2 næsebor, der stak lige ud. Og det var ikke særlig æstetisk, da hun var meget forkølet, og det ustandsligt løb ud af de her 2 huller. Og hun tog nogle små stykker avispapir og fik snottet til at løbe ned i. Hun spiste vist noget af det også, tror jeg nok, det stod der ned i munden. Men så blev det lagt på en af mine lerballer, de her små stykker der. Nå. Men hun var en pragtfuld model, der sad allerede først der 3,5 timer urørligt stille. Efter hende, så fik jeg hendes barnebarn, en dreng, der hed Gaba. Og det er en af dem, jeg selv sætter mest pris på, fordi den har den afslutning, som anorak-hætten giver. Mit hus, som jeg havde bestilt på Bornholm, det kom, og vi begyndte at arbejde med at sætte det op. Jeg sad oppe på spærene sammen med grønlænderne og hamrede lægter på, og der tagpap på. Så kom telegrafbudet ned, som man gjorde hver dag fra telegrafstationen, der ligger højst til vest, med meddelelsen om, at Pourquoi Pas var gået ned med mand og mus. Der står altså det samlede udbytte af opholdet i Ang Masalik. Cirka 24 portræthoveder og sådan nogle småfigurer rundt omkring. Og de som jeg lavede i tabernaklet, ja, det er blandt andet Eki Maalærk der. Hun står ved siden af sin søster Amanda. Og så har vi hendes barnebarn, Gaba.
Nu får de altså det lys, når de kommer herhen. Det er ovenlys, stærkere ovenlys, som jeg havde i mit atelier i Angre-Massadique, da jeg lavede dem. Og så lever de op. Der var en gammel pige, Sabine. Jeg sad på gulvet i hendes hytte og lavede dem. Nu tager jeg nogle andre og stiller hen, så de kan leve op. Men så hun er jo blevet lavet om i stentøj med ornamentik heroppe på den der. Jeg kan ikke gå i detaljer om de der figurer, men hende der mødte jeg på Østerbro station for et par år siden. Sera. Deroppe. Jeg gik ind af døren, og så kom hun spacerende ud. Og så vendte jeg mig om og gik efter hende og stoppede hende. Hun var allerede kommet uden for døren. Og sagde, Amaselimit. Det betyder, at du er fra Angre-Massadique. Det betyder ja på Østgrønland. På Vestgrønland hedder det Ab. Men, og så sagde jeg, jeg hedder Kunusi. Uanga Kunusi. Og så sagde hun, mit dad, så har du modelleret min mor. Og de lignede hinanden som 2 dråber vand. Hun bor højt op i Sverige, gift med en dansker, som har ringet mig op flere gange og gerne vil købe et eksemplar af hende. Og jeg vil også gerne sætte dem. Jeg har bare som sædvanligt ikke tid. En snebold triller ned ad en skrænt og vokser sig større og større. Sådan kan en ekspedition blive til, og sådan blev vores det. Før jeg fik set mig om, var jeg på vej til Grønland igen med Ebbe Munk i vores eget skib Gamma, og jeg skimtede muligheden for at fortsætte det store arbejde, Knud Rasmussen havde begyndt. Afrejsen fandt sted den 20. juli 1938 under stor forvirring. Havnearbejderne var gået tidligt hjem, og overvintringshusene stod endnu på kajen. Der var ikke andet at gøre, vi måtte selv trække i skjorteærmer og bære tømmeret ombord. Prins Knud og prinsesse Caroline Mathilde kom midt i forvirringen, og Ebbe og jeg smed vore brædder. Langsomt gled vi ud af byen, forbi Lange Linje med Julius Eriksen-stenen, og for et øjeblik blandede der sig et stænk af alvor i feststemningen. Her sejlede nu mænd, der ville på forskerarbejde i de samme egne, hvor det drama udspilledes, den beretter om. Efter nogle partier af skiftevis tæt og spredt is, stoppedes vi af en svær flage. Al videre fremfart syntes umulig. Hen ad midnat klarede vejret op, og da vi samtidig nåede ind i en større åbning, besluttede vi at sende flyvemaskinen til værs. Efter 10 minutter meldte radioen, at der var åben vand mod vest. Grønlænderne satte kajakkerne i vandet og bukserede S-15 ind efter landingen. Et samarbejde mellem 2 slags lige teknisk fuldkomne fartøjer fra stenalder og nutid, som med samme elegance løste deres opgaver i ekspeditionens tjeneste.
Da jagtforholdene i Dovebugten var så langt bedre, end det kunne ventes andre steder, bestemte vi at landsætte stationen ved Mørkefjordens munding. Det tog 4,5 døgn med uafbrudt arbejde at få alt godset fragtet i land. På stranden lå alt i tilfældig orden, kasser, sække, tønder, brædder, alle det såkaldte civiliserede menneskes fornødenheder. Husbygningen stod på i 3 uger, hvor der hamredes fra morgen til aften. Jeg lavede skab til bøger, og Chamberlain fløj til Berchtesgaden for at mødes med Hitler. Vi sad i skjorteærmer foran byggepladsen, mageligt henslængt i flugtstole, sol fra morgen til aften og lyst hele natten. Den 9. april 1939, påskesøndag, start fra Mørkefjord ved 4-tiden, Eli med mine 8 hunde og ca. 350 kilo på slæden, jeg med Siebels 5, plus en af vores egne og ca. 250 kilo. Jeg ville ikke tage radioen med. Jeg ville opleve landet, som eskimoerne havde oplevet det. Jeg ville glemme alt andet, der ikke var is og sne, glemme ufordrageligheden sydpå og selv blot føle mig som mennesket på rejse i en stille, ren og hvid verden. Al den energi, som dyr og mennesker slap løs, stod i god harmoni til de vældige naturkræfter, der lyste ud af omgivelserne, og stedet fik derved sin egen stemning. Netop som slidet var på sit højdepunkt, fik denne stemning på en mærkelig måde sin tolk i en skikkelse, der som et syn viste sig for os og var et sindbillede på kraft. Alt i denne figur mindede om Michelangelo, og vi kaldte stedet Michelangelo-kløften. En af mine yndlingsfornøjelser, når jeg travede bag slæden, var at rive huse eller større kvarterer ned i København og bygge nyt i stedet. Jeg gennemgik systematisk byen, fjernede alt, som virkede skæmmende for øjet eller hæmmende for trafikken, og fik gennemført en sund og fornuftig byplan, og der opstod en absolut bedre og smukkere udgave af den danske hovedstad i 79-fjorden. Da jeg havde tænkt mig træt, forkortede jeg turen med Beethovens An die ferne Geliebte, der kunne holde hen ved 1 kilometer, og med Schuberts Der Wanderer. Med den heldigt overståede passage forbi Malemukfjeldet stod porten os åben til det område, hvor der atter skulle findes rige levn af tidligere eskimoisk bebyggelse. Jeg gav mig til at søge i vor lejrs nærmeste omgivelser og bemærkede nu en sort stribe i sneen. Det viste sig at være en flad sten på højkant. At det var menneskeværk, blev jeg med det samme klar over. Efter at have skrabet og fejet den sidste sne væk, lettede jeg på et stykke hvalben og se, deroppe af en lille flise stak en ubeskadiget harpun. Glad løftede jeg den op og fik et chok. På harpunspidsen sad et blad af metal, af kobber. Efter en måneds slæderejse var jeg kommet til en håbløs sneørken, havde pillet i jorden og straks fremdraget den ting, som var eftertragtet mest. Omkring midnat klarede vejret op. Lejren tog os ned, og vi fulgte i kammeraternes spor ud over fjorden. Vi startede 4:00 om morgenen, og 1,5 time senere havde vi teltet rejst og var i fuld gang med udgravning af huset. Den firkantede form og noget, der lignede en husgang, ledte mig på sporet. Jeg lå på knæ i ruinen og var i færd med at hugge en ny kage af spæk løs. Da trillede en lille elfenbensfigur på en tomme frem af tørven, hel og vidunderlig. Selveste husfruen fra Sofus Müllernæsset, hvis bortvejrede grønlandske navn jeg blot ville ønske, hun kunne tilviske mig. Hvordan havde hun været, Næssets dronning, hun der engang havde fyldt det hus, hvor i jeg sad med sin snak og sine dunster? Og hun, det lille sprællevende kvindemenneske, som jeg nu sad og trykkede på maven, var dømt til indlemmelse i et oldtidsmuseum. Selvom samlingerne ikke imponerede ved deres størrelse, var det dog bedre at få lidt med hjem end slet ingenting, og hjem måtte vi. Blæsten havde sat drivisen i fuld gang, og om natten kunne man høre havet buldre. Der var meget vand på isen, og flere store revner ud for Germanialand. 2,5 timer senere nærmede vi os Mørkefjord og så Rybefjeldet og vores egen station dukke frem af den tætte tåge. Den lange slæderejse var endt. Den 31. august 1939 stævner vi ind i Scoresbysund-fjorden, og snart strømmer kajakkerne os i møde, og det østgrønlandske sprog summer os i ørerne. Om eftermiddagen står vi ud gennem fjorden. For sidste gang i hvor lang tid ser jeg landkending af Grønland.
Hen ad midnat melder radioen om kampe mellem tyske og polske smågrupper. Det blæser op til storm. Ebbe og jeg vandrer op og ned af dækket og snakker om den næste ekspedition. Han er fyr og flamme og vil afsted med aeroplan allerede til foråret. Men jeg vil have et pusterum. Snart forsvinder flyvegrillerne, da radioen melder om ikke-angrebspagt mellem Tyskland og Rusland. Hjemme i Danmark kommer Eigil til optagelsesprøve som oplæser ved Pressens Radioavis. Eigil får jobbet, som han varetager frem til befrielsen, hvor det bliver hans opgave den 5. maj om morgenen at oplæse de første forholdsordre fra Frihedsrådet. Fra i dag, den 5. maj kl. 8, er det forhold indtruffet, der er forudset i forholdsordre nummer 2, punkt 10. Modstandsbevægelsens styrker skal i denne situation hjælpe med til at opretholde ro og orden. Kongen har den 4. maj rettet en henvendelse til forhenværende statsminister Buhl om at danne en regering. Det var 9 år siden, jeg havde befundet mig i samme situation. 9 lange år, hvor jeg hver dag havde ønsket mig den gensynede med Nordøstgrønlands klare solskin, de gule valmuer og slædehundevalpene, som sprang os glade i møde. Afrejsen foregik den 1. juli 1947 fra Københavns Havn med ekspeditionsskibet Godthåb. Skibet skulle fragte gods og folk til det centrale Østgrønland. Prins Knud var mødt op for at tage afsked. Og hvad gælder det nu i år? I år gælder der om at landsætte et overvintringshold, hvor 8 mand kan bo i 2 år, helt oppe i det nordligste landområde i verden, Piriland, hvor før aldrig hvide folk har overvintret. Det er de selv, der er oppe i 2 år? Jeg skulle blive der i 2 år, ja. Og hvad regner de så med at få ud af disse 2 år? Vi regner med at få undersøgt landet grundigt. Det er fuldstændig ukendt bogstaveligt talt. Kun kysterne har været besøgt før på slæderejser, man ved ikke. Ombord på Godthåb var proviant, kul, byggematerialer til overvintringshuset og flybrændstof. 2 mand måtte skiftes ud. Hovmesteren på grund af drukkenskab og misrygt af provianten, og kokken, som viste sig at lide af syfilis. 7 dage senere afgår en Catalina-flyvebåd fra Kastrup flyveplads. Den skal møde ekspeditionen ved Sakkenberg i Østgrønland, hvorfra den skal løfte overvintringsholdet med Eigil Knud videre frem til ekspeditionens mål, Piriland. Jeg holdt i hænderne en lille tyk bog i pergamentbind, som jeg lige havde hentet fra bogbinderen, og jeg fordybede mig i læsningen af den, skønt læsning i egentlig forstand var udelukket, så sandt som den indeholdt lutter hvide, ubeskrevne blade. Dagbogssiderne, der fra nu af skulle registrere sommernes hændelser på rejsen til Piriland. Der er 2.500 kilometer i luftlinje fra mit pæretræ i Gurre til det sted i Nordøstgrønland, hvor Piriland-ekspeditionens skibe og flyvemaskine efter aftale mødtes sidst i juli måned, og hvor Sydbasen oprettedes. Piriland, al jordisk lands yderste forpost mod Nordpolen. Det var målet for vores landgangsønsker. Angrebet udgik fra basen ved Sakkenbergfjeldet, inderst i Jongsund. Allerede den første rekognoscering slog en bræsje i Pirilands forsvarsværk. Jørgen Brønlunds fjord, der lå med mørkeblåt vand fra yderst til inderst, skjult bag Independence Fjords ubrudte ismarker. Fra at have været en enhed, var ekspeditionen blevet delt i 2 lejre. Nordbasens 8 mand i Brønlund Fjord og Sydbasens 42 i det 900 km sydligere Jongsund. Efter små 2 timer fører en sti af menneskespor ind til klitten, hvor stabler af kasser og sække ligger, og hvor teltene begynder at rejse sig. Flyverne tager afsked, letter anker og lader sig drive med vinden, indtil vi hører fjeldet på den anden side genlyde af motorernes summen og ser maskinen forsvinde som en prik mod syd. Da den sidste svage tone af maskinen er død hen, trænger lyden af 4 snorrende primus ud af teltene i Piriland, og efter endt fouragering går vi ud for at se os om i terrænet, 2 og 2 i hver retning.
Efter en times gang stopper jeg op foran nogle sten på stranden, sat således sammen i en kreds, at grænserne for naturens evner er overskredet. På sydsiden af Brønlund Fjord rejses Brønlundhus. Fjorden, det eneste isfri område i Nordgrønland, sikrer Catalinaens landing og dermed hjemrejsen. Catalinaen var en tidsmaskine, med hvilken jeg havde været langt bagud og nu var taget hjem, tværs gennem 10 årtusinder. Tidsrejsen var fuldbyrdet. Jeg steg i land, et synligt bevis, ligesom dagbogen på bordet foran mig, på at stenaldertilværelsen havde været noget mere end en drøm. Journalister flokkedes udenfor, og spørgsmålene for gennem luften. Når vi i dag kan byde Eigil Knudts og hans kammerater fra Piriland velkommen til København, så er det en heldig gennemførelse af denne 3-årige ekspedition, der nu hermed er bragt til afslutning. Eigil Knudt, resultaterne, kan man tale om dem sådan i korthed? Betydningen af det, der er sket, er, at Piriland for første gang er blevet underkastet en grundig undersøgelse, både geologisk, botanisk, og zoologisk og arkæologisk. De overvintringer, der har fundet sted, er altså gået godt. Ja, gudskelov. De er gået udmærket, og vi har haft det vældig hyggeligt sammen. Og det har været det teamwork, som jeg havde håbet, at det skulle blive på forhånd. Det er absolut nødvendigt, navnlig når man er så isoleret, som vi er, og bor dør om dør i et lille hus. Og lyset om vinteren? Ja, det er en hård belastning med over 4 måneders mørketid. Og der må man så klare sig, som man kan. Vi trænede hunden en gang imellem med lygter på fjorden, og vi læste højt for hinanden og lyttede til jeres udsendelser herhjemmefra. Desværre så gik de ikke altid lige godt igennem. Men der har ikke været noget som helst tegn på det, man kalder mørkepsykose hos nogen af os. Mener jeg da. Vi har haft det hyggeligt sammen. Og kuldegraderne? Ja, det var lidt slemt på slæderejserne. Vi var nede på 3-44 grader. Men så snart sommeren meldte sig, så var alle strabasserne endt. Solen skinnede på teltet hele døgnet. Og så kan man sagtens holde livet på slæderejsen. Mens slædeholdene er ude, fortsætter glaciologen sine regelmæssige målinger på bredden i 1100 meters højde nær ved stationen. Undersøgelser af gletsjerne på Piriland viser, at der også her foregår en temperaturstigning, og at gletsjerne formindskes år for år. Botanikeren undersøger plantesamfundenes levevilkår. Her er planterne endnu dækket af sne, og ved hjælp af stokkene måles smeltningens forløb. Når sneen er smeltet, undersøges under hvilke temperaturforhold planterne vokser. Det sker ved hjælp af en termograf, som tegner en kurve over temperaturens forløb lige under jordoverfladen. Dr. Troelsen fik kompensation for vor fjordbreds mangel på forsteninger ved fundet af en snes svovlvulkaner ude i retning af Independence Fjord. Vores zoologiske samlinger var i livlig vækst. Et udendørs krible-krable-museum med de besynderligste væsener. Bændelorm fra moskusoksens tarme, vandmænd, vandlopper, slangestjerner, kort sagt en udsøgt samling brave skældsord. Over 200 pirilandske plantearter logerede i Kjeld Holmens plantepresse. Mosser og laver fyldte hans poser, alger og svampe hans glas. Der var tale om en konebåd. Ja, det var jo mit store held at finde en sådan ude på østspidsen af Piriland. Jeg måtte save den i stykker, for den var over 10 meter lang. Vi skulle have den på slæderne, og den havde jeg helt og holdent med hjem. Båden var en umiak, den gamle eskimoiske bådtype til hvalfangst. Den blev roet af mænd og er stamformen til alle Grønlands konebåde.
En egetræsklods fra bådens ræling synes at fortælle samme historie som kobberharpunen fra Eskimo-næsset. Historien om kontakt mellem Nordgrønlands gamle eskimoer og nordboerne i Vestgrønland. Kulstof 14-undersøgelser daterer båden til omkring 1440. I over 500 år har båden ligget for vejr og vind. Fundene omkring båden var alt sammen typisk inventar fra den for længst uddøde Thulekultur. Men der var ældre kulturer i Nordgrønland, mange tusind år ældre. Gennem årene og på mere end 40 ekspeditioner til Nordøstgrønland kom jeg under vejr med en hel gruppe andre overleveringer, så meget ældre og så mærkværdigere, at det førte til en omkalfatring af begreberne om Grønlands oldtidshistorie. Det var Grønlands historiens rullende trappe, der har skubbet strandbred på strandbred til værs gennem årtusinder med gamle menneskebopladser som passagerer. De ældste 4.000-årige bebyggelser ligger nu på trin i 12 meters højde, mens ruinerne fra en 1000 år senere indvandring kun er nået 6 meter op. Der var tale om 2 indvandringsbølger af moskusoksejægere, som jeg på grund af Independence-fjordens centrale beliggenhed døbte henholdsvis Independence 1 og Independence 2. Independence 1 var en stortid ved Nordpolens tærskel, som det fremgår af de godt 20 anselige bopladser i Brønlundfjorddalen. Genstandene viser et så ensartet præg, at man kan genkende de samme flintsmedes vandring fra sted til sted. Independence Fjord, uafhængighedens fjord. Dagens program er at komme videre, helst til et bestemt punkt, man har sat sig på ønskesedlen. En ø, et kap, en elvmunding eller et isfjeld langt borte. Sporet bag dig vokser, 2 parallelle kurver i snemarken, badet døgnet rundt i solen og kun kendt af den og os. Så rig er du, at du har råd til hver dag at ofre verdens skønnest beliggende palads for din frihed som tater. Når rejsen er slut, ser du tilbage på de slotte, du har ejet, alle dine og dine alene. Med alle disse slottes jorder til sammen ejer du hele landet. Du er som det mennesketomme land blevet noget i sig selv hvilende og sammenhængende. Et helt menneske. Ved siden af den øgede viden, disse års arbejde har haft held til at bibringe, blev mit rent private resultat dette, at jeg følte mig mere og mere hjemme i den pirilandske ørkens kynisk sandro nøgenhed. Mange har spurgt mig, hvorfor. Fordi man har en rigdom i alle savnene, som de overisede sten, de vindblæste ralterrasser, den arktiske pil, visker en i øret. En rigdom, der gør, at man aldrig føler sig alene. I en varte på en fjeldtop i Danmarks fjord lå oprindeligt Mylius Eriksens beretning fra 1907, men Ejner Mikkelsen tog den med i 1910. 2 år senere passerede Knud Rasmussen på første Thule-ekspedition, og han deponerede den rejserapport, som Knud finder her. Startede fra Thule 5. april og nåede over indlandsisen Danmarks fjord på 17 rejsedage med 8 overlægninger i snestorm. Har nedlagt 15 moskusokser og hundene endnu i god stand. Efter lukningen af Brønlundhus etablerede Ejgil Knut endnu en station, denne gang på fjordens nordlige side ved Kap Moltke. Stationen blev anlagt ved en flad lerslette, en naturlig landingsbane, hvor selv store fly kan lande det meste af året. Og således etablerede Ejgil Knut endnu en entré til Periland. År efter år åbnede Ejgil Knut selv stationen, så snart det værste tøbrud var overstået, og Ejgil satte en ære i altid at være den første til at byde velkommen. Mangfoldige fly er landet på Kap Moltke, og herfra har ekspeditioner fortsat den systematiske udforskning af det nordligste Grønland,
Den udforskning, som Eigil Knut viede så stor en del af sit liv. Familie og venner kan se en spacere rundt på gaden i storbyen og trykke en i hånden og tro, at man er kommet hjem. De tager fejl. Man er slet ikke kommet hjem, og kommer det heller aldrig. Fra en passioneret elsker af det allernordligste skal vi til det sydlige USA, hvor countrysangeren Red gør, hvad han kan for at slå igennem på de store scener. Filmen Rejsen til Nashville med Clint Eastwood lige om lidt.